Private rum eller breakout rooms er en ny funktion i Teams-møder. Funktionen gør det muligt at dele deltagerne i et større møde op i mindre møderum. Funktionen kan med fordel benyttes i større møder og undervisningssituationer, hvor man på den måde kan facilitere gruppearbejde i mindre grupper. Du skal være mødeleder, altså have oprettet mødet for at kunne bruge funktionen. Du opretter et nyt rum fra et igangværende møde ved at trykke på knappen Private rum i funktionslinjen i den øverste bjælke. Nu åbnes en konfigurationsmenu i et nyt vindue og her vælger du, hvor mange rum du ønsker, og hvordan mødedeltagerne skal fordeles i de enkelte rum. Med den automatiske fordeling distribueres mødedeltagerne automatisk, mens du med den manuelle fordeling selv skal vælge, hvilke rum de enkelte deltagere skal fordeles til. Afslut ved at trykke på opret rum. Nu er rummene oprettet, men deltagerne er ikke fordelt ud i den menu. Det vil sige, at rummene er oprettet, men ikke i brug. De er ikke åbne endnu. Du åbner rummene ved at trykke på Start rum, og nu overføres mødedeltagerne til det enkelte rum. Fra samme menu kan du som mødeejer også omløbe og slette de enkelte rum, hvis der er behov for det. Som mødeejer kan du også sende en meddelelse ud til de forskellige rum, og det gør du ved at trykke her. Når du vil afslutte de private rum, klikker du på Luk rum under administrationen, og så overføres alle automatisk tilbage til det oprindelige møde. Sådan opretter du og deltager i private rum eller breakout rooms.